Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Det er i dag juleaften for mig, og det var juleaften i går for dig. Uanset hvad, det er slet ikke det, der er som. Pointen er her, at jeg tror, jeg vil have brændt alle de broer, der overhovedet kan brændes. For jeg har ventet med at handle ind til nu her. Jeg tænkte, det kan jeg godt gøre juleaften. Det har jeg gjort. Og så er jeg bare blevet ved med at trække den, og så sagt, ej, jeg kan lige nå det. Hvis jeg nu bare står tidligt op, så kommer der... Bilka har lukket, Føtex har lukket. Jeg tror faktisk, jeg er så heldig, at min lokale spar heroppe har åbent. Og jeg tror måske muligvis, at Rema 1000 i Hobro har åbent. Og så er det måske det. Alt andet er faktisk nok næsten lukket. Jeg mindes altså bare altid, men min far, han er selv juledag, da han sus ned i Aldi og Rema 1000 og hvad fanden det nu ellers var. Og købt ind de her små ting, de lige står og mangler til selve julemaden. Fordi, jamen, men jeg kan faktisk ikke huske det. Jeg synes bare, jeg har haft det sådan, men det er nok fordi, han altid har handlet ind sådan. At så er det sådan, så jeg ligesom bare kørt det i en blør. Jeg mener, hvis jeg er heldig, jeg har i hvert fald været inde på deres hjemmeside, eller deres Facebook-side faktisk, og der står åben. Jeg har ikke googlet den, men det har jeg så med Rema 1000, der står, åbningstiderne gælder muligvis ikke. Nå, okay. Så den der drømmer om noget lækkert, spændende kød, sløjt flore. Til jer, der ikke har skrevet, ja, så bliver det nok bare noget kedelig kylling, tænker jeg. Men mine rodfrugter og min sovs skal jeg have. Det er sådan set det, jeg sådan set sigter efter. Jeg sådan set kan komme ud og sådan set købe nu. Det er faktisk lidt det. Jeg skal bare have min sovs. For jeg har rodfrugter ude i fryseren, og jeg har sådan set også marineret kylling. Men jeg kunne godt tænke mig at se, hvad de ellers havde i køledisk. Og så tror jeg faktisk, at en skål risalamam er den store slags. Det første, det, jeg fik den lille, som I har på video tilbage. Var det kan jeg ikke huske. Jeg gider slet ikke, at jeg stod og prøver at komme i tanke om, men jeg kan godt mærke, min hjerne siger, Brian, vi skal lige prøve at se, om vi kan finde ud af det. Det skal vi overhovedet ikke blande os i. Hvad var der så? Der var risalamam, det vil jeg gerne have fingre i, fordi, og det skal være stor skål, så har jeg ligesom fået lov til. Altså normalt, så plejer jeg at have en skål om ugen, mindst, fra da de begynder at sende ud i butikkerne til juleaften, eller de ikke sælger det mere. Og så skal jeg have noget morgenmad. Jeg har fået morgenmad. Jeg stjæler noget af min datters morgenmad. Så det skal jeg også lige skrive på huske. Lad være med at vente til sidste øjeblik, folkens. Det er det eneste, jeg kan sige. Så for dalen, hvis I vil have noget nytårskrutter og den slags, så kom afsted på onsdag. Ud og shop, hvis I ikke allerede har gjort det. Super godt. Super fedt træk. Der er bare nogle af de tilbud, jeg har siddet og kigget på, der først gælder fra på mandag. Hvor butikkerne alligevel har lukket, det er totalt urimeligt. Hvordan kan man finde på det? Jamen, jeg synes også, det er mærkeligt. Og ligefrem sige, fra den 25. Ja, det er mandag, der har I lukket. Ja, men der gælder tilbuddet fra, så du kan ikke handle dem ind, men du kan... Måske kan man bestille dem over nettet. Og så gør det der med at køre ud til dem, og så smide det i bagagerummet, og så... Færre nok og respekt for det, hvis det er det, de mener med, at tilbuden de gælder. Altså, man kan ikke handle ind og sådan noget, men det... Du kan bestille det, reservere det. Nej, det giver ingen mening. Det gør det altså ikke. Jeg personligt synes ikke, det giver mening. Uanset hvad, vi er stået op, fået bad. Ikke blevet barberet, nej. Fuldstændig korrekt. Jeg har en bus, der skal rengøres. Jeg gider ikke, for at være helt ærlig. Men jeg skal. Men nu vil jeg lige fokusere på det her indkøb først. Og så få det ud af verden. Fordi vi har stadigvæk, så nogen af jer kan måske fornemme det ud, så er der mørke timer stadigvæk. Så jeg kan ikke se, hvad jeg laver alligevel derude. Så det er lidt lige mig. Pjat med det. Og så... Ja. Lad os se, hvad dagen den bærer os hen her. Man skal ikke love for mig. Nej. Han kisser Peter og suger. Hun ligger bare over sin kur og laver suger hundeting. Mega fornærmet. Det hun ved nok godt, at jeg tager afsted lige om lidt. Fordi nu har jeg været i bad, jeg har fået morgenmad, jeg har gjort de normale morgenrutiner, jeg har taget tøj på. Og så er et spørgsmål om tid, så begynder jeg at finde min nøgle og min mobiltelefon, og så begynder jeg at søge ud i køretøjet. Og det er nok højst sandsynligt det, hun tænker, det kan da ikke være bekendt. Det kan ikke være bekendt, nej. Så derfor så ligger hun der og siger, jo, det var lille buff. It's hard to be a little buff. I står på tre ben lige i øjeblikket, det er derfor, jeg kan bruge begge mine poter. Surprise. Men jeg synes lidt, at det ene ben der, det virker som om, at det er stumpet. Så det kan godt være, at jeg skal til at gå dem her efter igen. Der er sådan... Det skal jeg nok lade være med at snakke om. Det er bare teknisk. Brian og hans teknik her. Hans udstyr og hans ævl og kævl om perfektionisme uden at have det. Ja. Det. Så jeg vil til afsted. Jeg vil over og se, om Spar de er åbne. Så vil jeg ned og se, om Rema 1000 er åbne. Fordi så har jeg lidt at vælge imellem. Ja, tror jeg vel.
Jeg kunne lige så godt starte med at sikre mig den sovs der. Om det så er det ene sted eller det andet sted, det er lige meget. Det er nok 11-10 kroner, ikke særlig meget, jeg sparer. Yep. Så jeg tager lige ud og handler ind, og så regner med, at vi stifter bekendtskab igen, når jeg går i gang med rengøring af bus. Vi ses senere. Så er jeg tilbage efter indkøb, og jeg takker igen Spar. Eller en lokal købmand, eller hvad man nu kalder det. Fordi han har åbent fra nu og så til klokken 1. Og det er jo rimelig fedt. Fordi jeg fik idrætsbrugere godt nok mange ting, hvor jeg gik og tænkte, det kunne jeg godt spise, det trænger jeg til, det har jeg lyst til, det kunne jeg godt tænke mig. Det der, ja tak, kom bare. Jeg har sådan noget is, der skal over i fryseren, fordi det købte jeg også. Ja, og så købte jeg også en pizza. Og jeg købte morgenmad. Jamen, jeg fik købt det, jeg tror, jeg synes, jeg mangler, og jeg skal have. Så det var det, det fik jeg i år. Og det synes jeg var dejligt. Så nu vil jeg gå ud og pakke det ud, og så vil jeg, så vil jeg ikke. Jo, så skal jeg i gang med bussen. Skal jeg i gang med bussen. Og det regner, og det neder. Jeg har så fået et opkald fra morfar, min datters morfar. Og der bliver så sagt, at Emma er ikke... Emma er lidt trist i det. Ja, det er det. Ja, men glædelig jul til dig også. Nu ved jeg ikke lige, hvor jeg kom til i videoen, fordi at jeg blev afbrudt af en telefon, og så, som jeg sad og snakkede med min mor, så kommer min datter hjem og sådan noget, og nu har hun pakket gave ud, så er det sådan ligesom overstået. Hun har lidt svært ved, at det er den første jul uden mor, så derfor så vil hun gerne væk fra alt det jul der, og så bare have hjem i ikke julet omgivelser. Det kan altså noget alligevel. Ja, godt for mig. Hurra, hurra, hurra. Min datter, hun har fået nogle sko, nu skal hun ud og prøve dem. Hun er helt vildt glad. Det er sådan nogle Adidas eller sådan noget. Jeg ved godt, det er Adidas. Prøv nu lige at være nede med de street eller de anti-street. Anti-street, ja. Det kan også noget, siger de voksne. Det er nok kun for de voksne, at det kan noget. Jeg har fået en julegave i år. Den har jeg stadigvæk ikke taget hul på, fordi jeg er så glad for den. Den er fuld af kralis. Krælis er bare guf for gangen. Der er guld. Ej, der er guld. Ja, det er bronze. Og så er der swat perler, og så er der... Og så er der dem der, der minder om havl. Åh, hvad de hedder? Hedder de bare havl? Nej, de hedder ikke bare havl. Hvad de hedder? Hedder de bare havl? Man kunne få sådan nogle bolcher, der ikke var særlig store. Og så var det bare med at få en ordentlig mundfuld ind, og så... Og de smager bare helt vildt godt. Ja. Det er det, der sker lige her i min datter, hun er kommet hjem. Bortset fra, hun skulle jo sådan set have været... Eller hun har... Eller det ved jeg ikke. Altså, det er sgu også okay. Man har nogle følelser inde i følelseregister, kan du ikke selv styre, så det er sådan der. Nu er jeg så spændt på at se, hvad hun så gør, når der kommer aftensmad. Fordi den aftensmad har jeg ikke sådan planlagt, at skulle være... Altså. Den var til mig og mig alene. I det mindste, så har jeg ikke købt for lidt. Hurra for det, et eller andet sted. Det kunne jo gå grueligt galt. Den kan du godt hoppe på, den der kasse der. Og en Adidas kasse, eller en skokasse, kan man altid bruge til at gemme dig i. Jeg tør ikke hoppe på den. En kasse kan man altid bruge til. Vent lige, kom her. Nej, man kan ikke putte en hund i. Man kan godt putte en hund i. Man kan godt putte en hund i. Jo, det kan man godt. Ja. Hvis du lige kæmmer dig lidt, Kirsten, så kan du. Flyver. Og så forstår jeg slet ikke, at min hund den har savnet barnet. Men den så åbenbart gjort. Den har jagtet hende i måsen, hver gang hun har bevæget sig rundt. Så har den været lige i måsen af hende, fordi den åbenbart har savnet hende. Jeg kunne ikke forstå, hvor hun blev af i går. Dengang da hun var gået, der var ligesom om, hvor blev hun af? Hvorfor er jeg ikke med? Hvad sker der her? Hallo, hallo, hallo. Og så kommer barnet hjem, og så bliver hun puttet i en kasse. Og hun har bare jagtet hende lige siden hun kom hjem. Nej! Ja. Det er sådan, ja. Vi snakker lige ved senere. Bussen holder stadigvæk derude. Jeg får ikke gjort det der. Det er godt mærkeligt. Mit temperament er ikke til det. Det regner og støvsuger ledninger. Nej, det går ikke. Det går ikke. Jeg har 2 dage tilbage til at gøre det. 2 dage tilbage til at gøre det. Så skal det også være gjort. Så jeg håber lidt på tørvejr. Jamen, du kan da bare tage over på værkstedet og gøre det. Ja, det kunne jeg godt, men det giver jeg bare heller ikke. Det vil også sige, at jeg skal cykle hjem i regnvejr, ikke også? Det giver jeg heller ikke. Ej, jeg er lidt doven. Du kan godt se... Jeg har ikke lyst. Det er lysten, der skal drive værket, ikke også? Man skal have lyst til at gå ud og støvsuge bussen. Man skal have lyst til at synes, at det skal være fint og flot, når man afleverer. Jeg kunne faktisk godt køre den over sådan der, det vil det egentlig ikke røre mig. Men så skal jeg stadigvæk cykle hjem i regnvejr. Åh, det gider jeg bare heller ikke.
Der er mig, jeg ikke gider faktisk. Min datter synes, vi skal have toast. Eller, nej, det synes jeg faktisk ikke. Hun fortæller mig bare, hun er sulten. Og så siger jeg, så synes jeg, min datter, hun skal have toast. De er ikke færdige. Flash the baby. Yeah, med skygge i ansigtet af GoPro. Jeg skal lige lave en video her. Det skal jeg hurtigt ikke tænke på. Her var et typisk børn, og hvorfor? Jeg vil det gerne med at redigere. Yeah, og det var det. Så overvejer jeg faktisk lidt, om jeg skal gøre det, jeg snakkede om en del gange efterhånden. Simpelthen vende det her om, og så gør det nu. Fordi jeg har ikke så meget andet at lave. Jeg giver ikke ud i bussen, der er mørk. Giv ikke snakke med om bussen. Glem bussen. Okay, vi glemmer bussen. Jeg tænker, jeg vender det her om. Se om det er noget, der kan fungere for nogen, eller bare mig. Nok mest bare mig. Og så, hvad sker der ellers? Jamen, skal der en aftensmad på et eller andet tidspunkt? Men nu fik vi de der toasts ret sent. Så jeg ved ikke engang, er du sulten? Det bliver det nok senere. Ja, jamen det gør vi jo nok. Klokken 11. Forhåbentlig ikke så sent. Jeg tænker... Ja, deres flæskesteg. Du kunne ikke lide flæskesteg. Fanden lidt. Ej, vi spiser kjort. Nå, men uanset hvad, så havde jeg planer om, at jeg ville vende kontoret om, og så tænker jeg så gå ud og lave noget aftensmad derefter. Ja. Og så ser vi, hvor godt det bliver. Fordi det kunne jo sådan set godt stå og passe sig selv. Det er sådan set bare sovsen, der skal røres sammen. Jeg købte en hel liter, fordi jeg tænkte, så kan jeg spise i morgen, og så kan jeg spise i dag. Og så tænker jeg, der! Jeg kom lige i tanke om, hun kom hjem klokken tidligt. Shit, lort. Og jeg købte oven i købet en hel liter fløde, der var for gammel. Så jeg tænkte, jeg tror, den kostede 22 kroner. Jeg gav 8 kroner for den. Ush, det er fedt. Penge sparet. Jeg vil vende kontoret. Vil I se med? I må godt. Det er okay. Det skal ikke noget ved. Hvem vil du vende det? Simpelthen bare tage det, og så twiste og putte det op mod væggen. Ja, det må du også gerne. Du kan få alt det stress, du har lyst til i din store tunnel. Nøgle. Fordi jeg tænker, det kunne blive fedt at prøve noget nyt herinde i hvert fald. Fordi væggen den fungerer ikke for mig. Så det prøver vi. I sætter jer måske herover. Jeg ved ikke, om I får lov til at følge med. Det kan også være, der bliver for mørkt herinde. Fordi, som I nok kan se nu, så det næste, jeg kan gøre her, ikke også, det er ISO. Så går vi ind på Auto ISO. Sådan der Auto ISO, så går den bare helt amok, men der er stadigvæk, hvor jeg er henne. Der var jeg. Og her, der er bare en silhuet. Okay, der er en lille smule lys der. Men det fungerer ikke. Så jeg tænker bare, vi dropper det. Og så vender jeg kontoret om, og så ses vi senere. Sådan, så fik vi vendt det om. Ta-da! Soink. Og så piller vi lige auto af igen. 1600. Altså, jeg vil gerne være på 800 og sådan der. Men så er det også mørkt, ikke også? Yes. Så trækker vi også lige ind i lyset her. Oh, hvad er det der, Kisa? Her med dig, lille pige. Sådan der. Så gør vi lige sådan her. Og så står vi op samtidig med, at vi laver YouTube, mand. What? Det er crazy. Så står jeg selvfølgelig og kigger masser derover for at se, hvordan lyset det lander her og der. Det gør det så kun, hvad sådan der? Så lander lyset der, hvis jeg bevæger mig herud, så forsvinder. Ah, der er stadigvæk lidt. Men det er jo sådan set det, der er vigtigst. Det er det lys der. Og så op med den der. Så står det nemlig fast. Ultra smart Brianovich. Jeg ved det godt. Jeg kan bare det skidt der, eller det skidt værk der. Det kan jeg ikke. Jeg ved det ikke. Jeg har det næste, det var sådan set aftensmad. Jeg tror, det tog længere tid. Det tog... Jeg kan ikke huske, om jeg fik sagt, hvad klokken var før, men den er 18:36 nu. Det har måske taget maks 10 minutter. Jeg tror, det vil tage lidt længere tid. Det gjorde det. Hvad er næste projekt så, Brian? Jamen, det er aftensmaden. Skal vi gå ud og lave det? Gider I godt at være med til det? Jeg ved det ikke. Jeg er spændt på at se, hvordan det ser ud. Ja, jeg er altid spændt. Det er det, jeg siger. Jeg har en eller anden fejl i den der udsagn der med. Jeg er spændt på, der vil det gå, der er spændt på. Jeg har tænkt lidt en tanke at putte ned på tv, som står der. Simpelthen putte mit jeg skulle se, om Kirsten nu laver noget. Hun står og spiser nullermænd. Det er fantastiske nullermænd. De giver... De laver perler på snor, når det kommer ud den. Jeg kan blive så irriteret over det. Så render hun rundt.
sådan en halvkrummet ryg, og kan ikke rigtig komme af med det og sådan noget. Det var ikke det, vi skulle snakke om, det ved jeg godt. TV her, yes, det var der. TV har jeg overvejet at sætte en baggrund på med mit, den danske brumbasse ting, baggrund kørende hernede. Og så eventuelt tænde den ene globus og den anden globus, men jeg kunne se herover, at det er ikke rigtig lined up i forhold til, at det er symmetrisk. Ligesom, så skulle jeg skubbe hele skidt over til den ene side, for det er lidt mere symmetrisk. Og det gider jeg ikke. Der må gerne være noget skævhed, og der må gerne være noget, hvad hedder det, nogle fejl, nogle skævheder. Skævheder skal der være. Vi kan ikke alle sammen være perfekte, og vi kan ikke altid få det kvadratiske rum, vi kan ikke altid få det, som vi gerne vil have det, og som vi gerne vil have det, så det er ikke altid det, vi får. Nøj, den er erhvervsdiskon. Ja, nemlig, ja, erhvervsdiskon. Jeg går ud og kigger på maden. Det bliver den selvfølgelig ikke lavet af, fuldstændig rigtigt. Så jeg går ud og laver det. Og så min datter ved ikke, der er dessert. Der er dessert til mig, fordi hun kan ikke lide risalmam. Men så købte jeg lige tilfældigvis noget andet, jo. Det ved I også godt. Det har jeg nævnt en gang før. Det har fortalt, hvad jeg ville ud af handle. Og det stod i posen, og jeg var nødt til at putte det ud i fryseren. Så jeg tænker bare, at vi fiser det ud, og så gør vi noget. Sæt i gang. Så står jeg bare og snakker, hun er bare for snak. Det er fandme uhyggeligt, du. Jamen, jeg ved ikke, hvordan vi skal gøre det, fordi jeg overvejer også lidt, om vi skulle tage... Hvor så bliver vi nok røde herude. Bliver vi ikke røde? Vi bliver røde. Det er ham, de kalder Kong Gullerod, mand. Så kalder Kong Gullerod, mand. Sådan der, så ser jeg knap så rød ud i ansigtet. Ja, mad. Yes. Lad os kigge på... 400 gram dessert. 400 gram, ja. Så er der sådan nogle her. Det var lige det, jeg kunne finde, som jeg tænkte, det var spændende. Og så var det sådan set også det. Så jeg regner med at gøre noget så simpelt som at smide skidt på en pande. Og så på med nogle røde frugter. Og så har vi den her fantastiske sauce. Må jeg lige prøve at stikke? 8 kroner. Og så sådan en sød lille bitte en her. To af dem, selvfølgelig. Jeg er det med at drukke det i sauce, ligesom jeg gjorde sidste år. Sidste år, der drukte jeg det også i sovs. Jeg kan ikke helt finde ud af, prøv lige at vende at stå med. Jeg kan ikke helt finde ud af, om jeg skal... Husk fløden. Okay, slapper. Hun uddrik, efter at spise nullet, mand. Skal jeg skyldes ned i tørre skidt? Ja, den Emma... Emma fodrer... Hold nu kæft, barn! Jeg prøver at lave en video her. Nu har jeg gentaget mig selv 6 gange, mand. Er du klar? Tror I, det kan fryses? Jeg ved det ikke. Det var mærkeligt kold. Yes. GoPro findes frem, fordi så kan vi... Så kan vi... Så mega stor skyggemand der. Skyggemand. Nej, jeg hører ham. Der er nogle øjne herinde et eller andet sted. Jeg satte jer lige under lampen. Det er mega godt gået. Jeg skulle måske have sat jer... Sådan så jeg også var blevet nødt til at gå baglæns. Sådan så jeg var nødt til at stå herover og kigge på jer. Men så kom vi herind igen, så... Ej! Brian, lad nu være! Jamen, jeg er ikke i en gyserfilm, men det kunne vi godt blive ved at gå herind. Jeg keder mig. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, og jeg er ikke sulten, men jeg skal lave aftensmad. Jeg tror, vi finder GoPro, så sætter vi i gang. Og så prøver vi... Jeg gider ikke engang at lave noget... Da jeg får toast, slut. Den her, det bliver bare... Lav mad. Flash mag. Og så tror jeg, det var det for i dag, fordi klokken den er altså over 6. Og jeg plejer at lukke omkring 6. De kan ikke se tidspunktet, så de kan være pisse. Ja, det kan da godt være, de kan være ligeglade, ikke også? Men jeg kan jo ikke nødvendigvis være ligeglad, ikke? Og hvorfor kan jeg ikke være ligeglad? Fordi jeg vil også gerne ikke sidde for længe derinde. For der er en voldtægt fuld i gang her, og så klar. Hun kom på med sin fede store. Så kan vi bedre holde det ud. Kan det blive bedre, at du ligger på min ryg, end på min... Så begynder vi på aftensmaden. Kom glad, kom nu med mig bag. Nej, jeg skal begynde på aftensmad. Og så skal vi lige slukke lyset ind også. Auto-ise tilbage. Sådan der. ISO! Og hvad var den anden, der var, jeg sat på? Hvad fint var den, jeg stillede på? Det var hvidbalance. For den er ikke enig med mig i, hvad hvidbalancen den skal være, når vi er i gule lamper. Og har dagslys. Det her det er dagslys. Det her det er sollys, den her vi har herovre. Det her det er indendørs lys. Ganske almindelige pærer, de hedder 3200, og sollys, det hedder 5600. Hvis det er noget, der er interesse for nogen, det ved jeg ikke, om det har, men det har det for... Nerd. The nerd brain. Gud, Lennart, det er rigtigt. Lennart Tegner har jo gået hen og taget navnet Nerd Brain. Så det var faktisk et lille shout-out til ham. Jeg ved ikke lige, hvad han laver længere. Jeg har ikke rigtig fulgt med. Gør generelt ikke på nogen. Jeg så en enkelt video her i dag, og smed en masse kommentarer på den. Og var faktisk lidt imponeret over, inden for en time, der havde han haft, var det 20 visninger? Det var jeg lidt fascineret af. Det var lidt sejt gjort. Jeg er den der smule. Det er simpelthen aftensmaden. Så! Ja, det ved jeg ikke. Kan I se noget? Har vi nogle lys?
Det er det lys, vi har. Så, rødfrugter, kød. Ja, det er så aftensmaden i dag. Det er det, det bliver til. Ja, så prøver jeg også lige i bagenden af mikrofonen af på den her måde. Vi kan lige lave den der billede. Okay, hvor er skarpheden henne, Peter Vind? If I took you home, it'd be a home run. Show me how you do. Og sådan ser det så ud, når man får whiskysovs og hedder Brian. Der mangler noget. Der er masser af plads der til whiskysovs. Jeg er simpelthen over i studiet og skal til at redigere, fordi jeg er så mæt, og klokken den er i 22. Jeg skulle til at sige 21, men den er 22, og vi har siddet og set en film, og vi har fået noget at spise. Vi er det, der hedder rimelig mætte. Jeg ville have sådan forventet, at vi skulle have haft noget dessert. Det bliver ikke i dag. Jeg tror, jeg gemmer mit til i morgen i hvert fald. Hvis barnet hun hopper i snolderskabet, så gør hun det. Så jeg vil sådan set bare sige, mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Og en glædelig jul og alt det pjat der. Jeg håber, I har haft en god aften, og håber, I har nydt den og så videre. Ja, det var noget mærkeligt noget at gøre det på den måde egentlig. Det må jeg egentlig erkende. Jeg er lidt træt. Så skal vi prøve på en anden måde? Jamen, det kan vi godt. Vi prøver lige på en anden måde. Vi siger simpelthen, jeg håber, du har haft en god aften. Jeg håber, du har haft det godt og fået nogle gode gaver og alt sådan noget. Det er dagen derpå. Jeg ved det godt. Men jeg håber, du har fået noget, du kan bruge. Og til dem, der har fået Lego. Det minder mig bare om min egen barndom. Jeg synes, det var så fedt, dengang jeg fik et Lego-skib. Jeg kunne ikke sove. Jeg skulle bare samle det skidt. Og det var fedt. Det var altid. Og til jer, der har fået noget andet, I kan bruge. Jamen, super fedt. Og til jer, der skal ned og bytte. Det er trist. Husk kvitteringen. Mit navn, det er Brian. Det her, det er en dansk brumbas. Brumbas. Og ikke brumbasse. Brumbas. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Jo, Kirsten. Hold den flyvende. Bzzz.